Jeg bliver student. Hallo. Så i dag er det tirsdag den 25. juni, og jeg bliver student. Jeg skal til HU-eksamen i dag, og jeg skal op i dansk mundtligt. Er vi klar? Nej. Har vi terpo? Nej. Har vi noter? Yes. Og har vi gode noter? Ja. Anyways, jeg bliver student i år. Jeg bliver fucking student i år. Jeg har gået på HF i 2 år. Og jeg tænkte sådan der, fortryder jeg til HF? Ja og nej. Jeg havde selvfølgelig min doubts i 1. G, været sådan, at jeg havde lyst til at droppe ud. Men det er også fordi, med den uddannelse, jeg gerne vil videre til, så følte jeg ikke, at jeg havde behov for at have en HF-uddannelse. Men min familie var sådan der, bare få den alligevel, for så er den der med, at jeg var sådan lidt, jeg havde ikke rigtig lyst til at gå på gymnasiet. Gymnasiet var ikke for mig. Jeg havde ikke lyst til at gå på handelsskolen. Jeg synes, at handelsskolen var fucking nederen, og jeg synes også, at altså, jeg har ikke været der, men hvad jeg hørte fra andre mennesker, så lød det ikke godt. Og det er, sådan, det er ikke kun én person, der har sagt, det var lort, men flere. Jeg gad ikke at gå på HTX, jeg gad ikke at gå på, altså du ved, jeg gad ikke gå på de der fucking normale uddannelser, alle de der uddannelser, jeg gad det faktisk ikke. Jeg vil bare gerne videre, direkte videre til arbejde. Så jeg følte i 1. G, jeg low-key spildt hele mit år på bare at være på en skole, og jeg endte faktisk med at få så lort karakter, at jeg var sat på, at jeg kom videre til 2. G. Og jeg kom i 2. G, og så var jeg sådan lidt i starten af 2. G, hvor jeg også stadigvæk sådan lidt på den der, hvorfor er jeg her, men sådan der, jeg har 1 år tilbage, lad mig fucking færdiggøre det her lort, for jeg kan bare mærke, at hvis jeg ikke færdiggør det her, så ved jeg også bare, at jeg sidder derhjemme, når jeg dropper ud, og tænker, du havde 1 år, du manglede 1 år, og du droppede ud, er du bananas. Så ja, halvdelen af året har jeg faktisk heller ikke lavet en skid. Jeg har seriøst ikke lavet en skid hele det sidste år, og jeg ved, der er mange, der siger, jeg føler, at de slækker bare sygt meget. Det gør vi egentlig ikke. Altså sådan der, men når eksamenstiden kommer, så skal du kunne høre din egen fucking wow. Fordi det der, hvor året happens. Og jeg har faktisk fået OK karakter. Så det betyder, at jeg bliver student i år. Okay, så lige nu skal jeg i bad, ordne mig, og så spise. Og så lige pakke min taske klar, og så er jeg ready to go. Jeg er lige blevet færdig med bad. Og jeg skal til at sætte håret op. Gør mig klar, fordi at, jeg skal køre om sådan der, tror jeg skal være færdig, når jeg bliver færdig på 20 minutter. Og mit hår skal være oppe, for ellers så kan jeg ikke passe min hue ordentligt. Den blev bestilt lidt for stor, og det er det der er sådan the issue, når du har black hair. Fordi du ved, hvis du gerne vil have stylet det, og hvis du havde en anden frits dengang, fordi jeg fik jo målt min hue tilbage i sommers. Og der havde jeg butterfly locks, og det er meget tykkere end det jeg har nu, ikke? Og så fik jeg lavet noget andet hår i mellemtiden også, og så tænkte jeg, okay, jeg måler bare det hår, fordi det passede lidt med det her hår, men det gjorde det ikke. Så min hår er en lille smule stor, altså der er plads til en finger, og det er alt. Så vi kan lige håbe på den her. Hi guys, long time no seen. I går, der blev jeg student, og jeg fik hue på og sådan noget, men jeg havde så travlt med at skulle være sammen med fam og venner, så jeg har slet ikke tid til at optage og update, og altså du ved, det var en travl dag. I dag, det er dagen efter faktisk. Jeg har lige været på arbejde fra 9:30 til sådan der klokken 15, og nu skal jeg gøre mig klar, for jeg skal til gala her 16:30, så jeg skal lige speed på, fordi den er allerede 15:30, faktisk 15:40, og jeg bliver hentet her 16:15 eller sådan noget ish. Så jeg bliver nødt til at gå hurtigt, og så kigger jeg tilbage, når jeg har min kjole på det hele. Ses! Klokken er et eller andet 23 et eller andet. Festen slutter klokken 12, men jeg er tired, og jeg vil hjem og sleep. Jeg er så træt, udmattet. Jeg kommer til at være den mest kedeligste student. And do I give a fuck? I don't think so. Fordi hvad hedder det? Det betyder ikke, at man hele tiden skal drikke, på grund af student, bro. Og jeg skal også til Polen her i juli, så der kommer en Polen-vlog.
Så that I'm very happy for. Ej, jeg får også et nyt kamera. News. Jeg får et kamera. Jeg ved ikke, om jeg får det den her uge, for så kommer det med i vloggen. Det er nu dag 3, og det er torsdag. Og i går var jeg til gala. Jeg endte faktisk med at tage hjem før tid, og ikke engang tage i byen, fordi jeg var så træt. Men i dag skal jeg lige pakke min taske hjem hos min kæreste. Jeg havde bare en lille taske med gala-ting og min computer og sådan noget, så den skal jeg pakke. Så skal jeg hjem, og så skal jeg være hjemme, fordi jeg har seriøst ikke været hjemme i 2 uger næsten nu. Og så skal jeg pakke min rejsetaske til Polen, fordi at jeg tager direkte hjem til min kæreste igen i morgen. Og så skal vi til Polen i næste uge. Og mandag morgen tager vi afsted. Jeg skal på bussen her nemlig, så vi skal faktisk lige pakke op. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sidder og ser YouTube, når jeg burde pakke. Anyways, let's lige change, og så begynder vi at pakke. Jeg er lige kommet hjem. Okay, så er jeg lige skiftet til en sportsbra. Og nogle er ikke pro shorts, fordi vejret er virkelig kun til det. Jeg skal også lige åbne det her vindue, fordi fuck, det er varmt. Nå, planen i dag er, jeg skal være hjemme. Jeg skal rydde lidt op på mit værelse, fordi jeg kommer ikke tilbage før 2 uger, eller sådan der. En uge. 2 uger. I don't know. Og så skal jeg lige redigere lidt på den her video, for ellers kan jeg mærke, at det bliver et stort projekt. Jeg skal få en outfit til i morgen. Hvorfor er jeg så forpustet? Ja. Jeg har ingen planer i dag. Det er derfor, det er en ret chill dag. Det er en ret chill dag. Og jeg er så glad, at jeg er taknemmelig for den chill dag, for jeg føler, at jeg har haft det hver dag, jeg skal lave noget. Og normalt plejer jeg elsker at kunne lave noget hver dag, men jeg plejer også normalt at have 1 dags pause. Men jeg har ikke haft nogen dags pause her de sidste par dage. So that's nice. Okay, let's get into it. Hi guys, det er dag nummer 4. Jeg fik ikke optaget i går så meget, fordi jeg vitterligt var død. Jeg var så død. Jeg har været social all day, all night, every day, every week. Så jeg var sådan her i går, my day off. I dag skal jeg have noget alkohol ind til vogntur, for jeg skal ud og køre vogn i morgen. Og jeg skal nok prøve at se, om jeg kan filme så meget jeg kan. I dag skal jeg til Bilka, og så skal jeg i 157, for jeg skal lige have set, om der er nogle shorts, for jeg mangler shorts. Og jeg tænkte, jeg kunne tage shorts på i morgen, og så en eller anden baby tee, I don't know, jeg bliver nødt til at finde noget. I Bilka skal jeg købe alkohol, fordi I don't have any. That shit's gonna be nice. Så tænker jeg, så skal jeg hjem med min boyfriend, det er ham, der skal køre mig rundt, mens jeg skal alle de her ting. Ja, det er planen for i dag. Jeg skifter, jeg ved ikke, hvad jeg skal have på. Jeg kan godt overveje bare at beholde mine shorts på, og så skifte om til en baby tee. Men det er fordi, jeg ved det ikke. Jeg kan også godt overveje kjole. Jeg tror bare, jeg tager kjole på. I'm gonna take a dress on. Okay, vi har lige lavet et lille stop. For jeg skal lige finde de der shorts der til mine studenter. Og jeg har fundet de her. Men jeg skal lige have dem i størrelse small, fordi jeg bruger dem bare gennem medium. Og det er så dobbeltmoralsk af mig at købe de her, fordi jeg har altid sagt, at jeg ikke kan lide de her slags shorts. Jeg skal ikke snakke så. Dagen efter.
Jeg er ikke så god til det her vlogging. Men sidst I fik set, der havde vi handlet alkohol ind. Jeg skylder klassen en helt fucking ølkasse, fordi jeg har det største hoved. Eller største hoved. Det er braids, okay? To all my fellow black girls out there. Få styr på, hvor I får lavet jeres hår. Alle talt, få lavet det hos en professionel, og så lavet den hårstil til, når I får målet hue, fordi I får målet hue langt inde i forhuerne. Og så have styr på, hvilken hairstyle du fik, og hvor du fik lavet det henne. Præcis, altså alt orden. Og så på dagen, du får huen, få det lavet igen. Altså, jeg fik ikke lavet det samme, fordi jeg havde virkelig lyst til nogle andre slags braids. Min hue er alt for big to me, and that is my problem. Fordi jeg bliver nødt til at lave en knold, for at min hue gider sidde sådan der lukket. Men nu kommer jeg også til at køre, så den her skal af alligevel. Er jeg klar til i dag? Jeg har badetøj indenunder, fordi at jeg var sådan der, det kommer til at blive uncomfortable at blive våd. Nu skal jeg pakke alkohol i en taske. Så skal jeg pakke noget cloth også. So that's gonna be exciting. Og så kan jeg lige vise mit outfit også faktisk. Lad os lige gøre det ude ved min entré. Den her t-shirt fra 157, som jeg købte i går. Så jeg tænkte, at okay, gå i stykker eller sådan, du ved. Og så shortsene fra 157. Jeg kan slet ikke, jeg forstår ikke, jeg synes ikke, de ser så godt ud, men det er jo det. Og så bikini. Bikinien har jeg købt i Cypern i en eller anden butik, der var ved gaden. Så det er sådan lidt, jeg kan fandme ikke huske, hvad den hedder. Men ja, så that's the fit. Så det er søndag den 30. tror jeg. Jo, det er den 29. i går. Søndag den 30. Og det er dagen efter, jeg har kørt studentervogn. Jeg har været vågen i en time, guderne. 1 freaking hour. Jeg tror faktisk 2. Vi er på vej til Ballerup nu, for jeg skal til føds. Min kæreste kører, men han er lige nu ude at tanke op. Og så skal vi til børnefødselsdag hos mine fætter. Ja, jeg fik ikke filmet så meget i går, fordi det er studentertid. Jeg tror jo, jeg fik filmet, men jeg fik ikke filmet sådan der, som var det til en YouTube-video. Jeg fik bare filmet, sådan som jeg kunne filme. Jeg tror, at jeg slutter videoen af nu. I morgen skal jeg til Polen, så der skal jeg filme et Polen-vlog. Så ja, I hope you are excited. Jeg skal sådan afsted om formiddagen. Jeg håber, vi krydser fingre for, selvom jeg ikke tror det, men vi krydser fingre for, at mit kamera kan nå at komme i morgen. Jeg har bestilt et kamera i tirsdags. Det kommer, og jeg er så freaking tired of it. I want my camera. Jeg har bestilt et Sony CV1 because I'm in my vlogging era. Yeah.